Altså sådan et åndehul for mig er sådan en søndag eftermiddag eller formiddag med hunden og ungerne i en bil og så bare ud i Marbæk Plantage. Jeg tror, at Marbæk Plantage er kært barn for mange esbjergensere. Jeg ved det ikke, men det er sådan min fornemmelse. Og det er bare sådan et åndehul, hvor man kan gøre, hvad man nærmest altså, ønsker på en søndag. Ikke? Løbe en tur, eller gå en tur, og sidde og rode i skovbunden, eller være på stranden. Eller der er sådan det hele. Du kan faktisk også bestige klitter, ikke? Eller det gule bjerg, som vi kalder det. Der er bare så mange fede ting. Og når man har været, altså når man går ud af bilen, så er det ligesom om, at man glemmer tiden. Så er det bare hyggeligt. Og så 3 timer senere, så sidder man måske først derhjemme og får en kop kaffe igen. Ikke? Det er bare fedt.